Jeg er ansat her hos UCL som afdelingsleder hos IT Drift og har ansvaret for infrastrukturen og vores datacenter. UCL er jo en uddannelsesinstitution. Vi har både Erhvervsakademiet og professionshøjskolerne. Vi har omkring de her 11.000 studerende, og vi har 1.100 ansatte. CISPA hjælper os med at drive vores Zenworks løsning. De hoster den, så at vi kan bruge vores interne ressourcer til noget andet i stedet for. Vi har valgt at samarbejde med CISPA, fordi at vi havde nogle udfordringer med rent licenshåndtering. Vi er vant til at drive vores egne løsninger, vores egen datacenter. Men nogle gange er vi nogle små spillere over for de store virksomheder, som leverer vores softwarepakker. Og der har CISPA været en stor hjælp i forhold til at udrede, hvilken type licenser vi har. Og i det samme ombæring, så har de hjulpet os med at drive løsningen. CISPA gør en forskel sådan rent samarbejdsmæssigt for os, ved at vi hurtigt kan få kontakt til nogen, som kan hjælpe os. Der er nogle gode konsulenter, som kan spare med mine dygtige medarbejdere. De er altid lydhøre. Har vi problemer, så tager de det seriøst. De er hurtige til at rykke ud, når vi har problemerne. Vi har et godt samarbejde med CISPA. Ja, det har vi jo.